Solen står højt over Gudhjem. Kutterne vender hjem med friske Christian Søsild, der ryger flugt til rygning i den forvarmede prisvindende rygeovn, Tvillingen. Der skal nemlig være gilde i aften. De verdenskendte og højt elskede Toppes Mask har nemlig også lagt i ovnen til skandaløs hiphop-koncert i Hammershus. Som at det er, du laver hiphop-musik, så er det bedst, hvis at det er, du også maler lidt. Du skal finde en butik, som at det er, der sælger maling, og stjæle hele lortet, uden at give betaling. Hvis indehaveren siger, at det mås man ikke, skal du sige til ham, at han kan sutte din pik. Så skal du løbe bort lige så hurtigt, som du kan, før end at der kommer en paner, mand. I graffiti-miljøet, der kalder vi dem kriser. Man kan kende dem på, at de citronenmunder spiser. Disse gris skal man holde sig væk fra, for de er meget, meget værre end lektier. For hiphop-kulturen er ulovlig i dag, og de kan bure dig inde på grund af dårlig smag. Og selvom at du tror, at du er syg i roen, kan de knække dig på baner politistationen. Når som nat det er, du maler graffiti, så skal du have en god plan med en god taktik i. Og hvis det er, du skriver pik på et intercity-tog, skal du tage et billede, klik til din graffiti-bog. Når som at det er, du har skaffet noget grej, skal du finde nogle andre, der er ligesom dig. Samt mit crew i en helvedes fart. Køb dig en kasket og spil helvedes smart. Find et godt navn, som I godt kan stave til. Find et godt sted, hvor I ikke må male det. Tegn det på en mur, eller skriv det på en gavl, eller mal det på en flise med noget savl. Hvis en anden grafmaler battler dig, så skal du slå ham ihjel med de klatregrejer. Hvis en anden maler, han ikke er særlig rar, så overmal han stort i selvforsvar. Og hvis en tredje person, der ikke har noget at miste, laver jiu-jitsu på din skitse, skal du skrive vitse om hans mor på skolens port. Du skal skrive spiser lort. Når som nat det er, du maler graffiti, så skal du have en god plan med en god taktik i. Og hvis det er, du skriver pik på et intercity-tog, skal du tage et billede, klik til din graffiti-bog. Graffiti, det er den stil, graffiti, og den er kommet for at blive. Graffiti, det drøn hammerne for put. Graffiti, gør det, hvis du tør det. Hvis som at det er, du blevet rigtig god til graffiti, så kan du sørge med tro, at der er et fint sted.